Hvordan gik det med at løbe GoRun i dag, Søren? Det gik ikke specielt godt, fordi jeg havde de forkerte sko på. Der var sådan ret mange klipper ude på ruten der, så jeg var lidt skuffet. Altså, det var skide flot, og det var rigtig sjovt at være med. Men jeg havde de forkerte sko på. Men derfor var det sjovt alligevel. Du er direktør i Sundhedsstyrelsen. Hvad betyder løb for dig? Jamen altså, jeg synes, det er vigtigt. Både for mig selv, men også for os i Sundhedsstyrelsen. Altså, fysisk aktivitet er noget, vi gerne vil fremme. Og der har jeg altid selv lagt vægt på. Altså, for mit eget vedkommende, så er det mest den daglige cykeltur frem og tilbage til arbejde, og så har jeg min dejlige romaskine. Så jeg er virkelig ikke en specielt aktiv løber. Men jeg kan godt lide at løbe, fordi det er sjovt. Hvad synes du om GoRun-konceptet, hvor man selv kan vælge, om man vil gå eller løbe? Jeg synes, det er rigtig, rigtig fint, og jeg synes, det er et flot koncept, fordi det er inklusivt, så alle kan være med. Og det tror jeg er ekstremt vigtigt, hvis man vil fremme idræt. Tak skal du have.